Hej og velkommen til. I dag vil jeg snakke lidt om borepatroner. Og det kommer så lidt af, at jeg har altid set folk, der er lidt i tvivl om, hvordan man monterer en, hvis man køber en ny borepatron på en konus. Og det fortæller jeg lidt mere om lidt. Der findes mange forskellige typer borepatroner, men de mest gængse, som man ser, det er borepatronen, som de to her blandt andet, hvor man har en nøgle, man ser ned. Og på den måde vil man spænde de tre kæber, som er centrerer om bordet, eller hvad det nu er, man har sættende. Og så findes der typen, som man bare spænder med fingrene på omløberen her. Og så er den helt klassiske, som rigtig mange nok kender fra akkubordmaskinen. Selvspændende bordpatron, som virker på samme måde, ved man holder yderringen, og så centrerer kæberne sig. Og det er de mest gængse type borepatroner, som man anvender. Og hvad for en type man er til, det er selvfølgelig op til en selv, hvordan ens personlige præferencer er, og hvad man bedst kan lide, men de gør i og for sig jobbet lige godt. Man kan mene, at hvis du har en nøgle, kan man spænde patronen rimelig godt, men køber man en borepatron i et godt anerkendt og kendt mærke, så er holdkraften altså rigtig høj, som man kan spænde den ekstremt hårdt selv med fingrene. Og så findes der sådan nogle, som man så kan låse samtidig med os. Det vil sige, der er sådan en ring her, som går ind og låser. Skal jeg se en gang. Sådan der. Og den vil, skal lige fokus. Den vil altså gøre, at den holder ekstra godt, og man kan næsten bruge, man kan faktisk bruge snittab i den, hvis det var. Langt størstedelen af de borepatroner, man bruger i maskinerne, på maskinerne, de er monteret på det, man kalder en morsekonus. Og som regel for enden af den morsekonus, sætter der en anden konus. Og i Danmark, der bruger man mest en DIN-standard, som hedder en B-konus. Og den kan hedde fra B10, 12, 16, 18, 22 og op til 24. Og det er samme konusitet som morsekonusen. Og hvis man tager for eksempel en B10, så vil den passe på en morsekonus 1. Og en lav ende, og så hvis man tager en B12, så vil det passe på konusiteten op i den høje ende. Eller på en stor diameter. Og uanset hvad for en type konus man bruger i maskinen, så er det ekstremt vigtigt, at den altid er tørt af og affedtet. Netop for at man ikke får fremlæmer med op og river spindlen. Og hvis den er fedtet, så vil den simpelthen ikke holde, så vil den falde ud. Så hvis man har en konus, der er intakt og affedtet, så vil den altså holde ekstremt godt, og den vil faktisk næsten være mulig at få ud af en spindel eller en reduktion, eller hvad det end måtte være. Den eneste måde, man faktisk kan få den af med, det er at drive den af med en uddriverkile, eller en eller anden form for uddrivertab, eller hvad det end måtte være. Men det er sådan set den eneste måde at få den ud af, fordi at det passer så godt sammen. Og ulempen ved en morskonus, hvis man bruger den i en værktøjsmaskine, hvor det udvikler varmen, så varmen eller spændet bliver varm, og det er sådan over at få lov at køle sig ned og trække sig sammen, så vil den faktisk sætte rigtig hårdt fast, så man kan næsten ikke slå den af. Det er derfor, man i dag bruger isokonuser og sastalkonuser i værktøjsmaskiner, fordi de er meget nemmere at drive ud. Men det er sådan en anden side af sagen. Men kører man en borepatron, løs borepatron, som man skal have på sin konus, så er der nogen, der mener, at man skal køle den ene del ned og varme den anden op, og på den måde få lavet ligesom en krympepasning på det. Det vil man lidt ærges over, den dag man skal skille det med igen, fordi at, så vil den altså sætte ekstremt fast. Det jeg plejer at gøre, nu har jeg efterhånden samlet en del borepatroner, jeg har aldrig oplevet, at de er gået løs. Jeg affælder selvfølgelig begge dele, og så skubber jeg den ned over, og så lader jeg den falde ned på. Nu den her, den har en uddrivertab, det vil sige, at den er ikke så kritisk, så jeg plejer som regel at lade den falde på skruestikken. Og på den måde, så får man ligesom drevet de to konuser sammen, og så ryger den altså aldrig nogensinde af. Når man skal have den af, så er det ekstremt svært faktisk, fordi netop at de to konuser bider sig godt sammen. Men man kan lave eller købe to koniske kiler, man skyder ind fra hver sin side, mellem borepatron og konus, og på den måde, der kan man simpelthen drive den af. Ligesom når man driver en reduktion af, eller driver nu en spindel, så er det altså et slag i længderetningen, der gør, at man kan skille en konus ad, eller skille to konuser ad fra hinanden.
Så mit råd er at lade være med at varme det op og køle det ned. Samle det med samme temperatur og give det et gok, og så er det det. Det ryger aldrig nogensinde af, hvis det er affedtet. Ligesom hvis du har en konus, som sagt, og du sidder med en spindel. Hvis den er affedtet, så ryger den aldrig af. Men er der bare en lille smule oliefilm på, eller fedt, eller hvad det måtte være, så holder den ingenting, og så falder den næsten ud af sig selv. Så, og man kan sige, til mange ting, der er en borepatron jo fantastisk stykke værktøj, fordi den er meget hurtig at arbejde med, og kører man nogen i en god kvalitet, så har de altså også rimelig høj rundløsnemagtighed. Det vil sige, at man kan altså jo sagtens bruge dem til at lave forholdsvis nok de huller, eller lægge huller ud, eller hvad den måtte være. En borepatron er et stykke værktøj, man egentlig ikke kan undvære i et værksted, fordi den er så altid, og man kan bruge den til alle typer bearbejdning, altså borende bearbejdning, skærende bearbejdning med kopbor eller kernbor, eller ja, hvad den måtte være. Den er virkelig altid. Især hvis man går lidt på kompromis med det kast eller det rundløbs unøjagtigt, der end måtte være. Så, men lad være med at købe dem for billigt. Køb et godt kendt mærke. Man kan sige, hvis man køber en tysk Røhm for eksempel, som er et godt mærke, som stadigvæk er nede i den billige ende, så går man altså ikke helt galt i byen. Og så er man altså meget godt kørende. Og det er jo sådan et stort værktøj, man køber, og så har man det resten af livet, hvis man bare passer lidt på det. Jeg vil lige tilføje, jeg har den her Machinist Blackbook. Der kan man også se her, der er de forskellige konuser, og der er også det, der jeg nævnte med de forskellige B-størrelser. I USA, der kører man meget med Jacobs eller Jacobs. Det er ligesom man kalder den her type borepatroner, altså en med nøgle, det kalder man Jacobs, fordi det hedder fabrikanten. Men det er bare en borepatron med nøgle. Men i den, der står alle konuserne, hvis man har behov for at vide målene på den, men ellers også bare, så man kan se, hvad størrelsen hedder. Men det plejer som regel både at stå på konusen og i borepatronen, hvad størrelse man skal bruge, hvis det er. Så, nå, det var bare lige lidt om borepatronen. Tak for at kigge med. Bare lige et hurtigt bonusklip. Her kan man se en ISO 40, din 2080, stejlkonus kontra en morsekonus. Og nu er jeg excellent lidt i det at købe borepatroner med cylindrisk eller glat skaft. Det vil sige, at jeg kan bruge det op i en klemtangsholder. Og det gør altså bare, at hvis man har operationer på maskinen eller opgaver, hvor man bruger klemtangen, så er det så nemt bare lige hurtigt kan sætte sådan en heroppe i tangen, og så kan man køre videre. Og det er også, at jeg har nogle hurtigskiftholder til fræsmaskinerne, hvor jeg har flere forskellige ER32 eller ER40 holder, og på den måde så kan jeg bare sætte dem i en tang, og så lynhurtigt skifte dem i den holder. Og fordelen ved det er jo også, at man kan sige, at du får en mere kompakt borepatron. Selv borepatronen er samme længde, men den fylder ikke så meget spil, og så vil den ikke rave så meget ud. Det vil sige, har man en fræser, som har lidt begrænset vandring i sæt, så kan man altså hente lidt ved at gøre det på den måde her. Og nu er den her det ene, jeg købte på eBay, og den her det er også en, jeg købte på eBay. Jeg tror, den kostede 120, 30, 40, 50 kroner. Så det var ingenting, og den her det var en borepatron, jeg havde fra noget andet, en Albrecht, og som så sitter på, hvad hedder det nu, også på en 20 meter. Og jeg tror, den kostede 80 kroner sådan på eBay. Så det koster ingenting, og forbavsende godt til prisen, vil jeg sige. Så, nå om det. Tak for at kigge med.